Og velkommen til Sønderborgs nye turistbureau. Den nye turistbureau i Sønderborg har set dagens lys på Perlegade 48, hvor byrålederen åbnede med en reception, der var åben for alle, både indbudte og øvrige gratulanter. De mange fremmødte blev repræsenteret for elektroniske hjælpemidler, såsom storskærm med landkort og en iPad til netsøgning. Han forventer, at turisterne vil gøre flittigt brug af de nye selvbetjeningsmuligheder. På samme adresse befinder det sønderjyske køkken og frivillighedens hus sig også, samt en del kontorer ovenpå. Jeg vil gerne sige tak til erhvervsudvalget. Uden dem har det slet ikke kunne lade sig gøre, så tusind tak for det i hvert fald. Vi har jo boet nede på Rådhustorvet siden 67, altså vi har ikke, men turistbureauet har været dernede siden 67. Ja. Og så har vi så flyttet derfra midlertidigt over i Gammel H&M-bygningen i januar, og så er vi endelig kommet herover, hvor vi skal være rigtig lang tid, i hvert fald, ikke også? Ja, det håber vi på. Det gør vi. Ja. Hvor mange frivillige har I så også med her? Jamen, vi har ikke frivillige her som sådan ved os. Altså, vi har praktikant, men vi har ingen frivillige her ved os som sådan. Nej. Altså, vi holder nogle arrangementer. 1864 Markedsdag kommer snart op her den 24. 25. juni. Ja. Og der har vi nogle frivillige tilknyttet, okay, som hjælper, som går rundt i 1800-tals tøj og hjælper til, og der er aktiviteter i teltene hele byen og så videre. Sammen med Kampen om alt, som er. Og det er også det, jeg tænker på, den ydre kreds af frivillige. Ja. Dem har I også brug for. Det har vi ligesom bestemt. AP, altså. Jamen, ja, på den måde, ja. Der findes jo utrolig mange ildsjæle her i Sønderborg, mange flere, man regner med, og det er så skønt at mærke. Jeg elsker det. Man får en rigtig god energi at være sammen med dem og omvendt også, altså det er jo fedt. Jamen, er I ikke også glad for, at I kommer op og skaber lidt mere liv i Perlegade, den øvre Perlegade? Jo, men det er vi da helt sikkert. Altså, det skal der skabes liv alle steder i byen, synes jeg, ikke også? Jo. Men det er jo klart, at altså, nede på Rådhustorvet, der var en masse liv forvejen, og heroppe, der er der også liv. Her i det nye turistbureau har vi skabt et sted, der giver fleksible muligheder med selvbetjeningsløsninger, fri adgang til digitale platforme og personlig service. Vi imødekommer med andre ord de moderne turisters ønsker og behov, så de kan få let adgang til informationer og komme rundt til de gode tilbud, vi har her i Sønderborg og resten af Sønderjylland. Ole Vandahl Stenshøj, som formand for erhvervsudvalget og medlem af byrådet, er med i sammenslutningen af det sønderjyske hus. I mit virke som formand for erhvervsudvalget har jeg været med hele vejen, lige fra vi oprettede det sønderjyske huse. Så vi har været med lige fra starten. Vi, vil jeg gerne sige, vi. Ja, jo, men det borger vel på fællesskab. Det er lige præcis det, det gør, og det er ikke kun erhvervsudvalget, som blev rost meget, meget ind i salen. Det er hele byrådet, der står bag erhvervsudvalgets beslutning. Ja. Synes du, det har været en hurtig beslutning for at få det op at stå? Jeg synes, at det har været en politisk hurtig beslutning, kan man sige det. Det er ikke altid, man er kendt for at få hurtigt ting igennem. Nej, men jeg synes faktisk, at det her det politisk er det faktisk gået rigtig hurtigt, fordi vi er enige om det. Vi ikke skulle slås med hverken røde, blå, gule eller grønne om det her. Ja, for det, der er gået mest hurtigt her i byen i øjeblikket, det er det nye byrum til de unge mennesker. Det er gået. På Stor Rådhusgade. Det er gået rigtig hurtigt. Ja, jeg vil lige ved at læse om det i avisen, men det er gået rigtig hurtigt. Ja, det er. Så I kan jo godt, når I vil. Det kan man nemlig, og det er apropos byrummet, så er det en rigtig god idé og et rigtig godt indsigt. Hvad skal der så ske nu mere heroppe i gaden? Har I nogle ekstra planer? Nej, vi har ikke ekstra planer, udover at vi skal have fyldt de sønderjyske huse op, selvfølgelig. Og nu skal vi lige være færdige med det sønderjyske køkken, det skal vi her indrette, og så de øvrige lokaler skal indrettes, så vi skal være færdige. Så skal vi fylde husene op, og så må vi se, hvad der sker op ad gågaden. Mm. Vi har ikke yderligere, Sønderborg Kommune har ikke yderligere planer op ad. I øjeblikket, det her. Nej. Det må vi sige. Ja. Er det en ret stor økonomisk belastning, eller kommer det til at fungere sådan nogenlunde? Nu spørger du mig. Jeg synes ikke, det er en stor økonomisk belastning. Det kommer til at fungere. Ikke bare nogenlunde, men rigtig godt. Og det er en bravende god investering at gøre. Det her, det får vi ikke 10-foldig tilbage, men mange-foldig, tror jeg, tilbage. Ja, investering. Og det er så ikke kraft af turister. Det er lige præcis det, det er. I have a dream. Det var der også en, der havde i USA. Han døde ganske vist af det. Men jeg har en drøm. Jeg har en drøm om, at vi bliver den by, der præsenterer og fremviser kunst med den størst mulige effektivitet af alle byer i hele Danmark. Vi har utrolig meget kunst i vores by. Jeg tror ikke, der er nogen, der er klar over, hvor meget der er. Jeg har selv været rundt og fotograferet 86 skulpturer, plus vi har i hundredvis
af malerier, så det er i millionklassen, vi snakker om. Jeg har lavet sådan en USB og har holdt det foredrag to gange om alle skulpturerne. Det gør jeg ikke mere, for når jeg når hen mod slutningen, så sidder halvdelen og snoksover. Der er ingen, der gider høre om 86 skulpturer. Sådan er det bare. Så det skal laves på en anden måde. Men det her, vi laver, det er noget, der blev født den aften. Vi sad og snakkede nogle stykker. Hvad er det, og kender du det, og ved du ikke, det er det her? Nej, det havde jeg aldrig hørt om, og det havde jeg aldrig set, og så videre. Jamen, så laver vi da en tur, og så gik vi rundt, og det affødte en lille folder, og som er fin at have i brystlammen, som kommunen har lavet, og den viser 23 skulpturer, og det er kun i den indre Sønderborg. Der kunne laves en i Gråsten, der kan laves en skulpturtur i Nordborg og rundt på alt, man kunne blive ved i en uendelighed, indtil man har set alle 86 skulpturer. Den gamle borgmester sørgede normalt for skulptur- og kulturrundvisninger, men grundet den høje alder rosler han ned og har derfor fået lavet kortfilm af de forskellige mange ture. De er nu synlige i det nye turistbyrå. Vi går lige ned på trappen, når han går op på første anløs på museet dernede, og han har lavet meget andet skulpturer. Planen med at åbne en café sammen med turistbyrået er at skabe en hyggelig stemning for turisterne. Vi kommer til at være naboer til Mette. Vi har det sønderjyske køkken, så det er jo grundlaget, det er det sønderjyske råvarer, de sønderjyske traditioner. Dem skal vi også udfordre, fordi en sønderjyde, en fra Sønderborg, det er også dem, som udfordrer Danmark og på de ting, der er. Vi har et produktionskøkken, hvor vi laver mad til en café, så vi har et større serveringsområde, hvor vi vil byde på en sund grøn frokost, og så vil vi så om eftermiddagen byde på de sønderjyske kager og kaffe til. Og så ved siden af, så har vi også et undervisningskøkken, hvor vi vil lave inspirationsarrangementer og undervise folk i at lave mad fra bunden af. Hvor mange vil det så være beskæftiget? Altså vi startede ud med at være en 4-5 mand til at starte med, men altså, vi satser jo på, at vi får rigtig travlt, sådan, så vi skal have flere mand ombord. Synes du også, det er en smart måde at forene turistbureauet? Altså det der, altså grunden til, at vi er hoppet med på den her med at lave sådan et hus med flere funktioner, det er, at vi har et, altså vi laver det her sønderjyske turistsamarbejde, så vi skal have en klar profil omkring det her sønderjyske identitet, og det er det udgangspunkt, vi har for vores udvikling. Hvordan bliver det sønderjyske hus indrettet? Det bliver indrettet sådan, at vi er en del af Sønderjyske Hus i stueplan, og så kommer det sønderjyske køkken ved siden af, og så kommer frivilligshus også i stueplan. Så op på første sal, så er destinationen flyttet ind, Destination Sønderland, og Sønderborg Handel er flyttet ind, og Kultur i Syd kommer til at have en del af det deroppe, og Kompetencecenteret også. Og jeg synes også, rammerne de bor for, at turisterne har ro til at få den information, de skal have. Jamen det synes jeg også. Altså, jeg synes ikke, at det er sådan, man skal overrumpe folk, der kommer ind. Altså, vi siger goddag og hej, og hvis noget, vi kan hjælpe med, jamen, så hjælper vi også. Folk de vil gerne sådan lige gå rundt og kigge lidt og prøve sig lidt frem, og når de begynder ned på kortbordet, der bliver det lidt teknisk, så kommer vi selvfølgelig ned og hjælper dem, ikke også? Fordi der kan man jo printe sin egen ferieguide ud, og det er jo det mest fantastiske af det hele, ikke også? Så man kan få det sendt på mail og på QR-kode og sådan noget, så det er jo dejligt.